Denne film er om gravjagt. Det var hen over en weekend, så nogle er fra lørdagen, og andre er fra søndagen. Men der var godt gang i den. Desværre fik jeg ikke GoPro med fra bilen til næste klip. Men det var ellers meget specielt, hvor ræven springer fra samme hul, som hunden kommer ud. Disse to klip var fra lørdagen af. Nu kommer vi videre til søndag, hvor der også skete en masse. GoPro'en går desværre tør for strøm, men jeg skifter lige position, og så sker det her. Det var en flot tæve, der sad i den grav. Videre til næste grav. Nu er vi stået her i godt og vel 20 minutter. Vi bliver enige om, at de prøver at gå videre til næste grav, de to andre. Og så bliver jeg stående og se, hvad der sker.
speeder vi lige op her. Og så er de jo bare stå og vente. Efter cirka et lille kvarter, så kommer de to andre tilbage. Og der er ikke kommet noget, så vi stopper. Nu er vi kommet til en ny grav. Det gik så stærkt, at jeg nåede simpelthen ikke at tænde GoPro'en. Godt, der er en, der lige kan nå den her til sidst, når man ikke selv kramme. Det var en flot tæve, der var i den grav. Nu er vi kommet et nyt sted. Og her får jeg GoPro'en på. Det er nu super spændende at stå ved sådan en grav, man kan høre hunden hals. Og bare vente og være klar hele tiden. Normaltvis kan man høre, at hunden er ved at komme ud, og så kunne jeg aktivere shotgun. Det nåede jeg simpelthen ikke her. Det var dygtig, Nelly. Dygtig! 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 Kapow, den rullede i hvert fald. Ja, mand. Woohoo, nummer 3. Det var en stor, flot handrev, der var i den grav. Det er noget af en havjagt i dag. Været igennem det. Både grave, knap nok måske. Skudt 3 ræve og en, der vil sidde. Et eller andet, der vil sidde, vi ikke kunne få ud. Det er fedt. Tak fordi du så med. Tryk på abonnement, så følger du kanalen.